Så siger du bare nu. Velkommen til en ny sæson hos AOF med en duft af 6 nye bøger, som jeg håber, at I også synes er gode og spændende. De 2 første er fra Mellemøsten. Det er Puk Damsgaards, Hvor solen græder, hvor vi kommer ind bag grænserne i Syrien, midt ind i borgerkrigen. Jeg har selv rejst til Syrien indtil 2011, hvor borgerkrigen startede, og Puk Damsgaards personlige beretning er dybt gribende. Den næste kommer fra Egypten, og det er Al-Aswany, som også har skrevet Jacobiens hus. Den foregår i Egypten i slutningen af 40'erne. Den har et meget stort og farverigt persongalleri, og den kan også læses som en kommentar til, hvad der foregår i Egypten i dag. Og så skal vi til Finland i mellemkrigstiden. Det er Kjell Westøs Luftspejling 38, som fik Nordisk Råds litteraturpris sidste år. Og det er et storpolitisk drama, og den slutter med et voldsomt opgør mellem hovedpersonerne. Og den næste roman er også fra mellemkrigstiden, og det er den meget poetiske Alt det lys, vi ikke ser af Anthony Doerr. Den handler om en pige fra Frankrig og en tysk dreng, og vi kommer ind bag begge fronter af krigen. Den er meget som et eventyr, også et krigseventyr, men der er også meget socialrealisme i, og den fik Pulitzerprisen her for en måneds tid siden. Og så en dansk bog, en dansk thriller, 2 tunger af Lene Hjort og Christian V. Larsen. Det er en meget spændende thriller om danskere og indvandrere i dag, og den understreger betydningen af, hvor vigtig dialog er, inden radikaliseringen starter. Den sidste roman, der er på, kommer fra Australien, og den hedder Den smalle vej til det dybe nord. Den handler om en australsk kirurg, som bliver taget til fange under 2. verdenskrig, og i Burma arbejder på det, der kom til at hedde Burmas dødsjernbane. Men den handler også om hans kærlighedshistorie med onklens unge enke, det forhold får en stor betydning både før og efter krigen. Og den har faktisk sidste år fået Man Booker-prisen, som er den bedste roman inden for det engelsksprogede område af verden. God læselyst og velkommen til en ny sæson med en duft af bøger.